Hej, jeg hedder Gorm. Jeg er en nordmand, født i Canada, vokset op i Norge, men lever nu i Danmark. Og ja, jeg har lavet den her side på Facebook, som den skulle meget gerne handle om meditation. Jeg har arbejdet med meditation i over 30 år, og jeg har lavet den her side, fordi jeg har lyst til at dele lidt af mine erfaringer med det. Jeg oplever ofte, at meditation bliver betragtet som sådan lidt specielt, mystisk, åndeligt, og fred være med det. Jeg vil forsøge at give det et andet, mere naturligt indspark. Jeg betragter meditation som lige så naturligt som at spise eller trække vejret. Og det er sundt. Så hvis du har lyst, så vil jeg fortælle lidt mere om det. For mig handler meditation om mig, eller om dig. 99% af tiden går vi rundt på autopilot, og det er fint nok. Vi tænker ting, som kommer helt spontant. Vi reagerer på ting, som kommer helt spontant. Vi handler helt spontant. Hvornår har du sidst kløet dig på næsen? Hvornår har du sidst vendt dig om efter en flot person, uden at tænke dig om? Hvornår har du sidst tænkt over, hvordan du satte dig ned på en stol? Det er alt sammen godt. Vi skal kunne lave en masse på autopilot. Men når man tænker lidt over det, så handler det lidt, jeg plejer at kalde det for, eller lave et billede, der siger, det er som en suppe, der er sat til at stå og simre. Hele tiden kommer der små ting op, nogle gange lidt større, nogle gange bare bitte små bobler. Det er hele tiden noget, der kører af sig selv. Og det er kroppens kemi. Det er dens job. Det er det, den er sat til at gøre. Det er godt. Men bagved alt dette kan vi finde os selv, hvis vi har lyst. Så det her, det går altså ud på at opdage, hvem er det egentlig, der er om bagved. Jeg tror ikke på, at der er noget facit. Der er intet forkert eller korrekt. Der er bare os. Så jeg vil lave en lille intro til, hvordan jeg vil foreslå, at man kan meditere. Og så må vi se, hvordan det går. Stedet her vil blive opdateret hen ad vejen. Måske kommer der en masse på engelsk, måske kommer der en masse på dansk. Nu må vi se. Tingene får lov til at udvikle sig. Tak for, at du gad at kigge med.